Bus Simulator 21. Jeg tror faktisk, jeg er et naturtalent til det spil her, men man kan jo ikke vide det, før man rent faktisk har prøvet det. Sikke en fantastisk morgen, ja. Det har du fuldstændig ret i. Du har selvfølgelig fantastiske nyheder, og det er, at Daddy Busser er startet. Det er mig, det her. Det er mig. Don't ask. Lad være med. Prøv at høre. Du kender det ikke. Du ved ikke. Påklædning. Altså, de ved ikke noget om chopper, de ved ikke noget om min påklædning, og sådan er det. Det her, det er sådan, jeg ser ud. Jeg har prøvet at skabe mig igen. Altså, genskabe mig selv en til en. Det her, det er min avatar. Hi, lev med det. It's so nice to meet you. Hey, Mira. I'm here to help you set up your transport ja. Business. I'm really excited to get started on this project. Jeg er faktisk også rigtig begejstret. Okay. As a bus company, som et busselskab, we need a bus. Skal vi bruge en bus. And the great thing is, you get to choose it. Hun taler logik. Hun taler logik, hende der. Okay. Så hvad siger vi her? Vi skal vælge en bus. Allerede nu bliver vi ramt af en rigtig, rigtig svær beslutning. En beslutning, som kommer til at følge os. Jeg er faktisk lige ved at holde en monolog her omkring min beslutning. Så lige holde en kæft. Så det er en beslutning, der kommer til at påvirke os resten af spillet. Hvilken en skal vi vælge? Vi tager selvfølgelig Mercedesen. Bum. Oh, great choice. Ja. And now for the best part. Take your seat at the wheel. Jamen, jeg prøver. Hvordan? Sådan der. Ja. Take over vehicle. Okay, big Mercedes gang. Hey. Har du billet? Oh, the feeling of a brand new bus. Hvad med, at du viser mig din billet? Jamen, okay så. Okay. Fedt. Hvad er det her for noget? What the... All settled and ready? Er det et rumskib, det her? Start the engine. Nå. Lad os, Doesn't that engine sound wonderful? I just love the sound. Er den startet? For jeg fatter ikke rigtig nu. Hvad? Cycle the ignition until it status engine starter. Doesn't that engine sound wonderful? Boom. Sådan tændt. That's it. Godt. Don't forget to switch on the lights. Lights, ja. El. Boom. Og så kører vi. Jeg har en håndbremse slået til et eller andet sted, har jeg på fornemmelsen. Hvor er håndbremsen? Retarderer mindre, retarderer mere. Det kender jeg fra Eurotruck. Retarderer. Det skal man passe på med. Nå, men hvor er håndbremsen? Det forstår jeg ingenting af. Main lights. Ja, de er på, er de ikke det? L. Og nu er der endnu mere lys på. Okay, got it. Jeg tror også, vi har en håndbremse et eller andet sted. Eller hvad? Prøv at høre, jeg giver gas, men jeg kører ikke. Okay, jeg skal tænde alle interior lights på 8, 9, 0. Hold da op, mand. Lige præcis, den leder jeg lidt efter. Hvor er den henne? Turn off warning lights. Hvor helvede har I gjort af parkeringsbrug? Den må jo være her. Handbrake, den er herover. Så det er den her. Ja. Eller hvad? Hvor? Har jeg slået håndbremsen til med en parkeringsbrug? Jeg ved ikke, hvad jeg har lavet her. Change to third person. Whoa. Okay, det er meget sejt. Hvornår får jeg rent faktisk... Hvad med, at du holder din kæft og lader mig køre? Ja, vi kører. Test drive vehicles, ja. Jamen, jeg synes virkelig, jeg prøver på at køre, men jeg kan ikke rigtig få svinet til at starte. Så der er en håndbremse, den har jeg af nu. Open, close, second door. Jeg kan simpelthen ikke... Drive... Når jeg skal sætte den i gear! Eller hvad? Speed limiter. Jeg skal retardere mere eller mindre. Jeg skal sætte... Hvordan fanden sætter jeg lortet i gear, mand? Okay. Det var fordi, jeg havde handicap-rampen. Den der handicap-ramp der, den havde jeg slået til. Jeg tror, det er den, der skal væk igen. Den skal man slå ind, før man får lov til at køre. Okay. Og så skal vi have lukket alle dørene. Og så tror jeg, skal vi ready to rumble. Eller hvad? Nu har vi sådan noget parkeringsbremse slået til, kan det passe? Here we go! Lady, get ready for the Tokyo Drift Experience! Let's go! Hvad skal der her? Okay. Jeg har faktisk low-key styr på det. Hvad skal der nu? Click the front door og interact with the cockpit. Nå, kom jeg til at åbne dørene?
What? Det var fandme ikke meningen. Oh my god. Man må ikke trykke på et i hvert fald, så åbner man alt muligt lort. Det skal man ikke gøre. Bum, så er vi klar igen. Ja, så pas på med at trykke på et, så åbner du dørene, imens du kører bussen. Det er ikke meningen. Wow. Så de har forberedt en lille bane til mig her. Ja. Jeg tror faktisk, det er faktisk rimeligt. Jeg synes ikke, det er ikke så svært, som man tror, det er. Det er faktisk fint nok. Jeg er der. Jeg føler, jeg har nailet den her køreprøve. For lad os være enige, det var en test, hun udsatte mig for. Hun ville teste mig, for at se, om jeg kunne finde ud af det. Og jeg har bare styr på det. Fedt. Jamen, lad os lige slå håndbremsen til. Bum. Jeg er klar op til det her. Hvad gør jeg? Jeg vil gerne købe lortet. Hvordan det er overledes? Nu kører vi ud her. Nu kører vi fem ud. So you want this model, right? Jeg vil have den her model. Ja, tak. Let's just complete this bus marks the beginning of Angel Shore's new public transport system. Ja, tak. Daddy busser. Maiden voyage. Ja. GPS'en beviser dig. GPS'en viser dig det første stop. Okay. Ja. Okay. Hvordan blinker jeg? Det gør jeg sådan der. Okay, der kommer lige en luksusbil der. Okay, helt sikkert. Nej, du kører bare. Nej, du kører. Prøv at høre. Jeg holder dig ikke ud over vejen. Du kører bare. Du kører bare. Jeg skal da ikke ødelægge din dag. Du kører bare. Jamen, vi kører bare. Kom bare. Kør nu for helvede. Så kører jeg. Altså, hvis med den på. Så. Vi skulle have været til venstre. Vi skulle have været til venstre. Okay. Vi skulle have været til venstre. Ja, vi skal lige have vendt bussen om. Jeg havde ikke lige tjekket ruten. Vi skulle have været til venstre. Oh shit. Wow. Ej, okay, det er meget pænt mappet og sådan noget. Dytter lige af menneskerne. Bare lige sådan at de ikke går ud foran bussen. Det tænker jeg er sådan ok vigtigt. Ja, så skal vi blinke her. Ja, tak. Faktisk et flot sådan, altså miljø. Beautiful environment. Jeg kan lide det. Wop. Ja, tak. Only bus. Nej, hvor cool. Jeg har min egen lane. Der er jo så mange lortesteder inde i byen, hvor det kun er bussen, der må køre. Så jeg har bare totalt førsteret her. Ej, hvor grineren. Det er fedt nok. King of the castle. Look at me. I am the king of the castle. Okay. Let's go. Vi drejer her. Drive to the first bus stop. Okay, så skal vi til højre her. Jo, det er godt, den her bus, den sat med den kan rette. Så det er både mere og mindre. Correct use of the indicator. Nå. Spillet Rosemar lige for at bruge blinklys. Nice. Her er der fuld stop, men der kommer ikke nogen, så vi lige skal bare køre over. Bum. Er det et busstopsted, det her, eller hvad? Eller hvad er det? Nej, jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvad det er. Jo, det var så. Men jeg tror ikke, jeg skal stoppe der. Jeg tror ikke, det er en del af min rute, måske. Der. Det lyser. Det må så være der, hvor vi sådan for alvor skal være. Fordi det her... The first stop is coming up already. Yes. You see the markings? They show you the perfect parking position. Kører jeg ikke på togskinner? Oh, and remember to use the indicator. Our first passengers. Så nemt skal det være. Så nemt skal det være. Åbn den dør, man. Now you can open the doors. Welcome everyone to our Velkommen maiden til. Voyage. Velkommen til bussen. So great. Velkommen til bussen. We've never taken part in a maiden voyage. Ja. See, our passengers are almost Velkommen as excited til. As I. Velkommen Make til. Make sure all passengers have boarded the bus. Ja. Close the doors and we're good to go. Ja. Better indicate that you're leaving the stop now. Hvad er det, jeg skal? Skal jeg indikere, at jeg forlader busstoppestedet? You know how to handle stops. Now our schedule comes into play. Så jeg blinker ud her. The timer shows you the remaining time to the next stop. As a reliable transit company, we better be on time. Okay. Så vi skal være der er politistationen. Nice. Så jeg skal være der inden for en bestemt tid. Hvis ikke jeg når det, så får jeg skæld ud, fordi at vi er i offentlig transport, og folk bliver rasende, hvis ikke man er der til tiden. Hvad er det for en Chinatown vi er over ved nu? Hold da kæft. Jam. Alright. Jeg vil sige, den er sgu lidt svær at manøvre rundt med sådan en ordentlig svin her, men det går egentlig okay so far.
Hvad med tickets? Skal jeg ikke tjekke, om folk de har billetter og sådan noget? Well, there are a lot of passengers with us on our very first trip. There are actually more people than I invited. Ja. Seems like work got around. Isn't that great? Så vi har rigtig mange med her. Hvad skal jeg nu? Okay. God stopping position. Perfect timing, får jeg at vide nede i hjørnet der bag min webcam. Mellem end der, at jeg er den bedste buschauffør, verden nogensinde har set. Nej, okay, så er der spejlet deroppe i toppen. Det har jeg slet ikke set. Hvad fanden er det for et spejl? Oh, ah. Seems there's a passenger blocking the doors. Better ask him to step inside. Hvorfor? Ma'am, you better listen the fuck up, man. Hvad er dit problem? Step aside. Jeg vil faktisk gerne lige se din billet. Jeg vil faktisk gerne lige se din billet. Nå, så har man pludselig glemt billetten, hva? Nå, så... Nå, han havde sådan en billet. Hvorfor er det, man sætter sig helt ned bagved? Nå, det er, hvis man har glemt at købe en billet. Ja? Hvad er det for en pride-baggrund, du har på din telefon? Jeg har set en billet, mand! Har du heldig den her gang. Hvad med dig? Har du en billet? Okay. Hvad med dig? Miss instruktør, der er ikke nogen, der får et free ride. Hallo? Der er fandme ikke... Der er ikke nogen, der får et free ride her omkring. Og sådan det. Nå, vi skal have lukket alle døre og sådan noget her. Let's go. When I first came here, I didn't know about the right on red rule. Just so right you know, on red, you can light turn on red. Right at junctions, even if the traffic light is red. Some states have allowed this for over 50 years now. Isn't that fascinating? Må jeg dreje til højre, selvom der er rødt lys? Hvad? Har de opfundet deres egen regler herovre, eller hvad sker der? Jeg må dreje til højre ved rødt lys, eller hvad? Det vil sige, ham der kan jeg også bare pløje ind i. Next stop, I asked a friend in a wheelchair to come along. That way, we can try out the ramp. Det er som om, han ikke helt har forstået, jeg er første ret, ham der. Bum. Just extend the ramp, so Ash can board. Okay, så nu har vi simpelthen en handicappet med ombord. Så jeg skulle gerne lige have handicap-rampen kørt ud her. Ja. Ash Ketchum, the greatest Pokemon trainer. Kom bare. Jeg har kørt rampen mod til dig. Hi, Mira. Nice bus you got. Tak skal du have, tak skal du have. Good to see you. En virkelig fed bus. Hvem er det, der dytter af mig? Having a public transport. Who the fuck? Hej, problem, man. That's great. Oh my god. Enjoy the ride. Tak skal du have. Jeg skal lige se din billet. Handicappet, de får ikke et free pass. De skal betale på lige fod med alle andre. Jeg vil ikke behandle dig anderledes, bare fordi du sidder i rullestolen. Hold nu kæft, man. Jeg giver tegn med horn og lygte. Og vi skal lige have den der rampe ind der. Bum bum bum. Sådan, så er vi kørende igen. I actually moved here for this project. Audrey and I are really liking it. Hold nu din kæft. Altså jeg er ligeglad med hvad hun vil fortælle mig hende der. Jeg vil bare gerne tjene nogle skies og blive det største bus empire. Holy shit, en lastbil. Ja, kom bare. Alright. Bum. Hvad er det for en imaginær iPad, hun sidder med? Jeg så godt, hvad du lavede. Er du skør i bolden, eller hvad? Jesus, mand. Okay. Kan vi lige få noget? Tak. Vi skal til det fjerde busstop nu. Bus stop stay, man. Lad os get moving. Get moving. Sygt Chinatown, den her. Hvad er det for en unge? One last thing we need to check. Ja. As a bus driver, you'll also be selling the tickets. Hold da kæft, man. Let's give it a try at the next stop. Endelig skal vi sælge billetter. Jeg forstår heller ikke, hvorfor folk de bare har fået sådan en free pass. Okay, lad os... hvad er det her for noget? Use indicators. Kneel the bus to... Kneel the bus? Wow. Nå, så... Så... Tipper bussen, eller hvad? I'd like to buy a ticket, please. Okay, I'd like to sell. How are you? Hi, Mira. I'm great. Thanks for inviting me today. Hvorfor laver han kysmund til mig? Han står og laver kysmund til mig. Alright. Okay. Maiden voyage sure is an exciting thing to be part of. Hold nu din kæft. Hvordan fungerer det her? Hvordan fungerer det her? Thank you. Hvad gør jeg? A passenger requested a regular ticket. Boom. One... Hvad er det for noget? Number one day ticket. Okay. Ja.
Ticket den koster 6, han giver mig 10, så han skal 3 8 tilbage. Det er godt vi har spillet Supermarket Simulator, så vi har styr på det her system her. Bum bum bum. Mm. Tak for det. Er vi Gucci eller hvad? Er alle mand inden? Undskyld, grandma, har du en billet på dig? Hva? Hva? Har du en billet på dig, hvad? Rona-tiden er forbi for længst. Hvad fanden? Hvis ikke du stopper med at lave den kysmund der, mand. Har jeg set din billet? Okay, så lad gå. Vi skal videre. Dytter lige. Skal man. Og så kører vi. Let's go. Vi skal stoppe med at knæle. Ja, dreng. So, everything is going to plan. Mm-hmm. The next stop is already the last one. Okay, så det er det sidste busstop i stedet på ruten. Ja. Er der så er der en der har ringet med klokken eller hvad? Er det betyder? Okay. Sejt. Hvad skal jeg her? Wow, det krydser, det er forvirrende. Hvad fanden skal jeg her? Nå, jeg skal herover. Ja, okay. Men det er en vibrant, lush verden. That's the last stop for today. Thank you all for riding with us. Hope to see you again soon. Helt sikkert. Ash will need the ramp again to get off the bus. Knæler lige bussen. Så skal jeg lige have handicap-rampen ned. Ja. Og bum. Thank you. Bye. Bye, Ash. Nice seeing you. Skal du have hjælp til den rullestol der, eller hvad? That was an amazing maiden voyage. All right. Jamen, fedt mands bag. The passengers off, the official part of the maiden voyage is done. You really did great. Jomfrurejsen er forbi. The bus to the depot. Må jeg lige se din store. Må jeg se din billet? Må jeg se? Hold kæft, hvor er hun nederen hende der. Hvor er hun bare nederen? Vi skal lige have handicap-rampen ind. Vi skal lige være færdige med at knæle. Tak skal du have. Og så skal vi tilbage til depotet. Prøv at se Ash her, hvordan han bare cruiser rundt. Cruising down the street in my wheelchair. Crazy shit happens. Okay. Hvor er busterminalen? Oh, er det herinde? Er det deroppe? Ej, hvad fanden er det? Der er der noget terminalværk deroppe. Altså, verden er ret sej. Hvad er det, der rasler sådan? Har hun ikke spændt sin sel? Flyver hun bare rundt i bussen? Hvad er det for en imaginær iPad, du sidder på nu igen? Overhaler her. Busser er altid første ret. Det er det fede ved det spil her. Busser er altid første ret. Okay. Så her er busdepotet, eller hvad? Drive slowly to one of the doors. Hvad? Nå, her. Nice. Now park the bus. Yeah. And we're done. Great. All right. Engage the parking brake. Boom. Så skal jeg slukke alt lyset. Boom. Turn the main light off. Boom. Cycle the ignition til at vi slukker motoren. Ja, åbn dørene. My team and I will help you establish nice. An awesome transport network to connect the whole city of Angel. Ooh, nice bus. Sorry, I haven't introduced myself. I'm Steve. Hvem er creepy Steve? Once they're parked. Hvem? Me and my team take good care of your buses. Hvem er creepy Steve? You can leave the parking to Steve. Ej, hvor han ulækker ham, Steve der. See you tomorrow. Ooh, nice looking bus. Ah, mega klam ham der, Steve. Good morning. Ready for our next adventure? Det kan du dele med tro, din fede kogekone. Already prepared our first Hold official nu route. For helvede. Din kæft i et øjeblik af gangen. Hun taler hele tiden hende der. Jeg er så træt af det. Vent på, din bus ankommer. You can take over anytime you want. Hvem fanden har taget min bus? Nå. Special trip. Hvem fanden er det, der sidder i min bus? Hvem fanden er det, der sidder i min bus? Hallo? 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 Just board the bus, speak to the driver. Hvem fanden er du? Take over the steering wheel. Hvem fanden? Ja, du kan godt pisse af med dig. Taking over buses is surely one of the perks of owning a transit company. This route connects du kan godt pisse af. Highlander Park and St. Anthony.
Let's drive the route. Du kan godt pisse af. What you learned yesterday. Try to be punctual, and like my grandma always said, safety first. Må jeg se din billet? The pedestrians and keep a close eye on the traffic. Alright, lad os prøve at køre en rute igen her. Vi lukker lige dørene. Boom. Don't forget about kneeling. Vi kneeler ikke mere. Vi kører bare derudad. Alright, så vi skal være lidt chip. Vi må ikke komme for sent. Got it. Jo. Tjekker lige spejlene, fordi at det skal man gøre. Ja. Hov, kom jeg til at køre ind forbi det første stop. Jeg havde travlt med lige at tjekke min spejl. Jeg ved det faktisk ikke. Lad os lige prøve... Åh nej. Var det busstoppested nummer 2 det her? No, vi missede sted nummer 1. Nej, vi missede sted nummer 1. No! Det der, det er stop nummer 2. Okay, vi er bagud på tid. Vi er virkelig bagud på tid allerede. Det er noget rigtig lort det her. Hvad gør vi? What? Oh my god. Det går helt galt det her nu. Kan vi ikke reset traffic? Reset vehicle to street? Hvad fanden sker der? Oh my god. Jeg har aldrig været i så meget panik før. Guys, vi bliver nødt til lige at... Sorry. Jeg pisser bare penge ud af vinduet lige nu. Jeg mistede det første stop jo. Det var noget rigtig lort. Hvor var det første stop? Var det her, eller hvad? Jeg tror, det her var en af de første stop, hvis det sådan skal være rigtigt. Men jeg ved ikke, om jeg må gøre det nu. Eller om det er for sent. Oh, shit. 1300 i repair-omkostninger. Hvor mange penge har jeg? Oh, prøv. Vil I ikke lige flytte jer? Jeg har travlt. Bro, vi kører ind op. Jamen. Vi kører ind og parkerer den her igen. Jeg er færdig for i dag. Jeg kan ikke lige magte det her. Det var en virkelig dårlig start. Vi afslutter lige dagen her. Det var virkelig ikke så godt. Tak skal du have. Jamen, jeg er færdig. Jeg er færdig for i dag. Det var noget rigtig lort der. Jeg gider ikke mere. Ja, jamen vi lader ligesom om, at det i hvert fald ikke skete det der. Vi freeroamer i stedet for. Vi gider ikke mere. Prøv at høre, jeg er virkelig ked af det uheld her. Det var slet ikke, det var ikke mig. Det var hende Myra, hun sidder derinde i den bus der, det var hende der gjorde det. Jeg går lige hen og siger til hende, at det ikke er i orden. Hey, stop lige. Myra, jeg skulle sige fra dem derovre, at det ikke er i orden, du kører. Hvad? Stop! Jesus Christ, mand. Hold kæft, mand. Nogle typer. Nå, vi prøver lige igen. Jeg skulle have været ved busstoppestedet 3 nu. Jeg kan ikke helt finde rundt i det. Hvordan er det ledes? Er det her busstoppested nummer 1, eller hvad? Eller hvad? Er det her ikke busstoppested nummer 1? Eller er det over på den anden side, måske? Prøv lige at vente. Vi tjekker lige herover. Hold da op. It's going down, I'm yelling timber. Kan jeg tjekke, er der et map et eller andet sted? Okay, vi prøver lige igen. Ja, det er ikke gået super godt med den rute her. Men vil du ikke lige holde kæft? Jeg prøver at køre bus, mand. Jeg er ret sikker på, at jeg skal være her, faktisk. Kneeling. Bum. Det her er i hvert fald stop. Det var første gang, jeg fik XP. Jeg er stadigvæk level 0, eller hvad? Because it didn't adapt to the changing needs of the public. Hvorfor går du som om du har skidt i bukserne? Hallo? Better transport network for the city and regain their trust. That's why all the old bus stops are still found around the city. It's true that some need a fresh coat of paint, but they'll do just fine for now. Yes. Okay, så det der det var rent faktisk et stoppested jeg skulle have. Jeg mistede de første par stoppesteder, men nu er vi ligesom... Vi bliver nødt til bare at køre igennem. Jeg kunne ikke rigtig restart missionen. Jeg tror, jeg er i minus 10.000 penge eller sådan et eller andet. Ja, det er lidt opbakket det hele. Men prøv at høre. Nu prøver vi bare at gøre det så godt, vi kan herfra. Ja. Yeah. Så skal vi kneel.
Så åbner vi dørene. Bum. Får noget Juicy XP her. God timing. Det kører bare. Vi har nogle freaky mennesker der. Åh. Nå, så du skal lige have en ticket. Got it. Got it. Og du skal have en regular ticket. One trip. Tre styks. Ja tak. Friske fyre. I skal have 13 tilbage. Bum bum bum. Prøv lige, så skal der. Og sådan der. Vi har en senior billet. One trip print. Ja tak. 1, 2, 3. Og værsgo. Tjener nogle penge her. Alright. Vi tager døren ind igen. Vi unkneeler. Ja. A passenger is listening to really loud music. Jeg parkerer lige. Prøv nu at have noget respekt, mand. Hvem er det, der gør det? Hvem er det, der er helt fatsvag herovre? Amen. Turn down the music, sir! Tak. Altså, der er ingen respekt nu om dagen. Jeg hader det virkelig. Der er no respect. Så irriterende. Så irriterende. A passenger left behind. Hvem var det? Nå, det var en i en rulle. Prøv at høre. Så må man lige råbe op, hvis man er fremad i livet. Jeg kan jo ikke lige... Så må hun... Man kan sige, om jeg kører hende, eller om hun selv kører. Altså, det... Så må hun lige selv køre derhen, hvor hun skal være. Det kan jo ske for selv den bedste. Det er første dag på jobbet. Hvad fanden forventer jeg mig? Alright. Der bliver trykket, at vi skal stoppe her. Ja... Så det gør vi selvfølgelig. Boom! Okay. Vi er kneeler. Åbner dørene. Og det gav syg XP det der, fordi jeg bare gjorde alt rigtigt. Hvad så der? Ja, senior billet. One trip, en enkelt. Værsgo. Tak fordi du vækkede mig, sagde han det. Det er weird. Alright. Let's go. Ja. Jamen, nu går det da meget godt. Starten, jeg havde en lidt hektisk... Hov. Jeg kørte over et eller andet. Jeg skulle ellers lige til at sige, starten gik ikke så godt, men jeg synes, vi er kommet efter det. Jeg synes, det går meget bedre nu. Vi er sådan begyndt at fatte noget her. Der er lige nogen, der går her på fodgængerfeltet. Åh! Prøv at høre. Det var fordi, jeg ville undgå dem, der gik i fodgængerfeltet. Så vil man tage menneskeliv, eller vil man bule sin bus? Der er så typen, der siger, ej, så sparer vi lige nogle menneskeliv, og så må vi få en bule. Jeg synes, det er fair nok. Var der et stop der? You skipped a stop? Det er da ikke sikkert. Jeg kan da nå at stoppe der endnu. Jeg synes også, spillet er meget hårdt ved mig her. Oh. To sekunder. Jeg synes altså også, spillet er hårdt ved mig. Bum. Er det ikke godt nok det her, eller hvad? Your bus was converted out of hour. You were too early to your schedule. Jeg åbenbart, min tid holder overhovedet ikke. Så ja, menneskerne er lidt skuffet, hvilket er fair nok. Det var også fordi, vi startede med at køre så meget galt, som vi gjorde. You reached the end of the route. Hvad er det spillet, er ved at fortælle mig her? Der stod et eller andet med, NPC drivers gjorde det 6000% bedre end dig, eller hvad fanden var det spillet lige sagde til mig? What? Men skal jeg så køre den samme rute en gang til, eller hvad? Eller nej? Nej, jeg skal selvfølgelig hjem til, Nå, for helvede, jeg skal hjem til, depotet, eller hvad? Jeg tror, det er fordi, jeg skal hjem til depotet. Busdepotet, med den her satan her. Jeg ved, om det så også er sådan et spil, hvor man kan ansætte drivers. Yeah. Jeg har den. Og man kan ansætte drivers, så de kan køre for en og tjene penge for en. Det kunne jeg faktisk godt forestille mig, det var. Mega fedt, der er de der bus-only spor, man kan jorde rundt i. Det gør mig lidt glad i buks, vil jeg sige. Man føler sig lidt som en konge, når man kører i spor, som kun man selv kan være i. Ja. Alright. Vi kører måske i modsat retning, men det fede er,
at vi kørte i sådan et bus-only spor, så der var ikke nogen at køre ind i. Andet end os selv som bus. Bus-only. Så drive route 1, har jeg ikke gjort det? Eller vil de sådan have, at jeg skal gøre det forfra nu? Drive the prepared route. Altså, er jeg ikke færdig, eller hvad? Jeg forstår ikke helt, hvad det er, jeg skal gøre. Jeg tror nok, jeg skal tilbage. Jeg skal egentlig lige have tændt min wipers her. Sådan. Der kører altså mange af de der lumber mill lastbiler. Det er helt åndssvagt. Boom. Oh. Let's go. Oh. Good to see you again, boss. Helt sikkert Steve. Creepy Steve. Oh. Parking. Yo. Jeg synes, vi kan være godt tilfreds med det der. Er det rigtigt? Damn, prøv lige at se the swag minister her. Hun er altså ret sej, hende her karakteren, jeg har lavet. Pretty cool. Iskold type. Hun er altså røv sej, hende her. Det bliver jeg nødt til at se, hende her karakteren, jeg har lavet. Er der egentlig sådan en thumbnail mode? Sådan en photo mode? Næh. Altså kører den der... Sig mig engang, kører bussen selv ruten nu? Hallo? Okay. Nå, nu kørte bussen uden mig. Så nu har de åbenbart sat en NPC til det, der er lidt bedre. Hvad kan man herinde? Åh, det er så den bus, jeg ejer. Grineren og den rute, jeg kører. Okay. This bus is already roaming around the city. Join the bus. Jeg kan vælge bussen og så cancel ruten. Nå. Kommer den så ud her måske? Det er meget sejt, der er sådan en free roaming mode her i. Jeg synes ikke rigtig, min bus kommer ud. Så skulle jeg hoppe på den igen, eller hvad? Så kan jeg gøre sådan her. Bum, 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 bum. Hey boss, would you care to check some tickets? Hvad? Det er mig, der skal overtage den. Du flytter dig, for det er ret, og det er nu. Tak skal du have. Jeg overtager herfra. Thank you. Og så driver vi route 1. Og vi gør det ordentligt den her gang. Er det ikke rigtigt? Mine damer og herrer, vi gør det ordentligt den her gang. Kæft et lort at være. Alright. Så vi skal huske at busstopstederne, de lyser ikke op den her gang. Bum. Er der nogen der skal ind eller ud? Nå, jeg skal selvfølgelig også være opmærksom på om der overhovedet er trykket på klokken, eller om der står nogle mennesker der. Hvis ikke der er trykket på klokken, eller der ikke står nogen mennesker, så skal jeg jo ikke stoppe der. Det skal jeg selvfølgelig også lige tænke på. Ja, det er ikke sådan at være professionel buschauffør. Er det her, hvor vi kommer ind i Chinatown? Det var faktisk et ret fedt sted. A passenger needs to get off. Ja. Oh. Der er også en anden passenger. Jamen, så kan de lige bytte sædet. Nu er der i hvert fald en plads ledig, kan man sige på en eller anden måde. Ja. Ja, så de går bare mega meget ud, alle passagererne. Ja. Sådan der. Hvad skal vi? Vi skal lige... Åh, prøv lige at se nogle flotte huse, der ligger her. Content nok. Det er rigmandskvarteret, det her. Det må det være. Alright. Vi blinker venstre her. Ja. Så kommer der et stop lige herovre. Og der bliver trykket, så vi skal stoppe her. Det minder mig helt om at gå i folkeskole igen, her. Og sådan der. Vi kneeler. Åbner dørene. Ja. Du skal have en billet. Got it. Og hvad er det? Det er en studenterbillet. One trip. Ja. Og du skal ud tilbage. Sådan der. Har vi flere udenfor, der står og venter? Noget rullestol eller noget? Nej. Perfect. Så blinker vi ud her. Super. Nu går det da meget godt. Jeg synes, vi har flere grønne stjerner end røde stjerner lige nu. Og gul lys, det vil godt nå. Ja. Der bliver trykket, at personen gerne vil ud. Så vi blinker.
Det var her, det gik lidt galt sidste gang. Vi har bedre styr på det den her gang. Og så skal vi ikke køre forbi det stop her den her gang. Nu skal vi næle det. Her. Så næler vi. Åbner. Yes. Nice, nu gjorde vi det. The city will keep rewarding us regularly, so long as we continue driving the routes and providing our passengers a great service. I've got an idea of how to spend our first paycheck. Park the bus and follow me. I have a little surprise for you. Altså, åh gud. Der er hvorfor er der så mange røde stjerner? Okay, jeg ved ikke helt, hvordan spillet har regnet det her ud, men jeg føler, at der var rigtig mange røde ting, jeg havde gang i her. Men på et eller andet måde, så tjener jeg alligevel, hvad, 3.900? På et eller andet måde. Jeg ved ikke, hvordan. Der var altså ikke bare vehicle maintenance for 2.500. Jeg tror, jeg smadrede den bil for 10.000 eller sådan noget, men det må åbenbart ikke. Så har jeg full stats. Okay, men jeg fik faktisk en god rating og det hele, så det gik faktisk meget godt. Hvad skal jeg så nu? Park at the dealership. Ja. Skal jeg bare smække den ind her, eller hvad? Så jeg skal bare parkere her ved forhandleren. Men hvorfor? Den her bus er jo min, ikke? Nå, jeg skal lige følge hende der mirror ud. Hvad så? This is one of the local bus dealerships. Yeah? You can come here anytime to buy more buses. They always have the latest models. Ja, så det her, det er busforretningen, hvor vi kan købe flere busser, hvis vi har nogensinde får brug for det. Og hvad så kan jeg gå herhen? Use this interface to see what they have to offer. De koster alligevel en chat penge. Hold nu op. De koster lidt penge. Jesus Christ, man. Okay. Så hvad, man? Her er Mercedes-Benz busserne. Sådan en Citaro K, det er den, jeg kører i, er det ikke det? Så kan man få en bedre Citaro. Og så den største, det er den her. Oh my god, capacity. Nej! Det er en dobbelt, eller sådan en harmonikavogn. Okay, det er sygt nok. Der er 45 sæder og 146 ståpladser. Imod den her, der er 60 ståpladser og 60 sæder. Ja, okay, så den er kæmpe. Jeg skal købe en ny bus. Hvad? Har jeg penge til det? Ja, det har jeg. Jeg har 177.000. What? Okay. Nu skal vi så købe en af de lidt større busser måske. Sådan en her. Eller er det den vi havde? Nu ved jeg ikke lige hvor fanden den anden er henne. Den minder meget om den i hvert fald. Ja. Cool. How do you like this bus? Den er mega fed. If you change your mind, you can choose another one at the terminal. If you're ready to go, drive to the exit to buy this model. Og hvad skal jeg så? Skal jeg så hen i en paint shop, står der? Ja. Jeg synes jo bare, jeg har købt den her bus en gang. Vil du købe den her bus? Det vil blive 100.000, der bliver taget fra din firmabalance. Ja. Good choice. What a great bus this is. Ja. Let's drive to the paint shop next. Så skal vi hen til Ted is waiting for us there. Så skal vi hen til malerbutikken. Okay. Roger that. Så vi tager til malebutikken. Le Painting Shop. Okay. Let's do it. It's your duty, duty. To say that beauty, beauty. Alright. Painting Shop it is. Så hvad gør vi her? Vi skal til højre. Så skal vi til venstre. Whoa.
Ja. Men hvad angår maling, så er jeg så ikke sikker på, at jeg... Okay, det var ikke meningen, det her. Det var ikke så godt, det her. Hvad angår maling, så er jeg faktisk ikke... Du skal, jeg skal lige lave en trepunktsvending her. Jeg er ikke sikker på, at jeg vil have den malet, fordi det er sådan meget... Er det ikke sådan meget Mercedes-farve, det her? Og jeg er faktisk ikke sikker på, at jeg vil have den malet. For jeg synes, den her farve passer mega godt til en Mercedes. Jeg synes, det er den der grå... Det er sådan lidt en Mercedes-farve, er det ikke det? Sådan lidt sølv eller sådan skinnende. Vi kan lige prøve at se, hvad der er, hvad de har at byde på derovre, når vi kommer derovre. Men umiddelbart, så... Jeg kan bare ikke finde ud af, er det her min nye bus, eller har jeg også stadigvæk den anden bus? Eller jeg ved godt, det er min nye bus, men har jeg stadigvæk den anden bus? Eller har jeg to busser nu? Hvilket lyder helt sygt. Så her er... Hov. Det var sgu da der. Vi bakker lige. Oh. I want you to meet somebody. Yeah. This is Ted Kaine. He's the spokesperson for economic development here in Angel Shores. Yeah. I'm very glad to meet you. Jeg er glad for at møde dig. It's good to see the city has a public transport system again. Yeah. Seems like a proper transit company to me. Let's get it looking like one too. Right. It's time to put some branding on our buses. Okay. Don't worry, the paint shop has got you covered. Hold da op, noget graffiti der her. Hvordan er det? Hvad gør jeg så? Hvad skal jeg? Park inside og customize your bus. Ja, hvordan gør jeg det? Hvordan customizer jeg bussen? Skal jeg gå ud og snakke med ham der, eller hvad? Nej. Hvordan fanden vil du have, at jeg skal customize lortet? Nå, ja, okay. Okay. My look section, ja. Yeah. Let's change the primary color. Okay. Åh, den er også meget fed, den der sådan lidt lilla taint secondary color. Men det kan jeg godt lide, det den der sådan lidt sølvagtig. Jeg synes, det er meget fedt. Wraps. Åh! What? We ride with pride? What the racer cracking? Har de licens til de ting her? Gamescom? What? Ej, okay, det er helt sygt det her, mand. Åh, er det gold wrap, eller hvad? Det er fandme fedt det der, mand. Decals. Det er mega nice. Det er virkelig sindssygt. Jesus Christ, interior. Og det er så sæder og sådan noget. License plate. Random. Apply license plate. Defaults. Okay. Now apply changes. De her customizations, de koster 1 million. Vi kan da godt prøve. Jeg tror ikke helt, jeg kan. Okay, så hvad er det, der koster så psykopatisk meget? Er det den der gold wrap, eller hvad? Kan jeg se, hvad den koster, eller hvad? Den koster seriøst 1 million at få den wrapped i guld. Det er jo fuldstændig sindssygt. Vi skal ikke have noget guld. Vi skal ikke have noget guld. Det er simpelthen for dyrt. Så det her, det koster bare 1000. Og er lidt mere realistisk. Apply customization to all vehicles of this type. Sådan der. Nu har vi vores egen sådan firma-identitet. Fordi vi har den der lilla farve. Fedt. Nå, nu skal vi ud og vise bussen. Vi skal lige have parkeringsbremsen af her. Hvad har jeg glemt her? Jeg har glemt at lukke dørene. Så skulle Ted og Myra gerne stå herude og gokne på hinanden. De er jo to gamle mennesker, de er pisse lederlige. Nej, hun er så her. Nå, så jeg skal køre Myra hen til Ted. Okay. Gentleman Ted. Han er her, han. Now that's what I call properly branded. Jamen, det ser pisse godt ud. Great. I've already planned our next step. Sorry to interrupt, but Myra, I need you to discuss our expansion plan. What's expansion plan? Damn. Of course, Ted. Damn. In the meantime, how about you drive the route again with our new and freshly branded bus? I'll give you a call later. Den fede farve, det her, synes jeg faktisk. Den er meget stilet, sådan lidt pimp-agtig. Open the map.
Hvad er det for en knap? Tab måske. Okay, select route. Jeg skal så vælge rute 2. Er det fordi vi allerede har en der kører rute 1 så, eller hvad? Route balance, payday, drive now. Okay. Jamen, ja. Accept selected bus. Ja, jamen, det gør jeg. Cancel. Skal jeg så ikke vælge en af de andre biler, som ikke kører lige nu? Vehicle load, den her. Nå. Manufacturer, accept. Jeg kan slet ikke lige finde ud af, hvilken bus jeg skal tage. Hvad? Jeg forstår slet ikke. Jeg skal tage den her rute, ikke også? Det er vi enige om. Select route. Så skal jeg tage rute 2. Og så skal jeg vælge. Her står det, den her den vehicle type. Når jeg sorterer bare. Nå. Okay. Men jeg har jo kun den her bus, jeg kan vælge, så jeg accepter. Start ruten. Ja. Nu bliver jeg simpelthen nødt til at se, er det så den her bus, eller hvad? Ja, det er det. Special trip. Okay. Lad os komme ind og lige køre den rute her. Alright. Så nu skal vi køre den her rute 2 her, er det korrekt forstået? Jeg kan ikke helt finde ud af, om det her er min nye bus og den eneste bus, jeg har, eller hvordan det lige fungerer. Jeg skal faktisk ikke blinke her, der bliver et vejen drejer jo bare det. Eller skal jeg blinke her? Så skal vi herover. Her skal jeg i hvert fald blinke. Alright. Kan man nogensinde møde det der tog, der kører herinde i byen? Jeg synes, der er mange af de der skinner her. Der er en, der skal af ved det næste stop. Roger that. Så det er en ny rute det her. Det skal vi lige være forberedt på, så vi kender den jo ikke så godt. Her der stoppede jeg faktisk på den sidste rute. Ja, så det giver mening. Det her det er sådan en anden rute, så her drejer vi til venstre. Jeg tror nok, vi kørte lige ud før. Ja. Og vi får ros for at blinke korrekt med lyset. Og så er der stop her. Jeg skal lige vende mig til, at det ikke lyser op, fordi at vi ikke er nybegynder længere. Så kneeler vi. Vi åbner. Hey, it's Mira. I hope everything went well. Det går pissegodt det hele. I've already got our next steps ready. What? You to meet someone. What? I'll invite her into the call. What? This is Trish Harper. Hvad sker der? I'm so glad to meet you. Hvad er det? I'm so excited about connecting all the city's places. Hvad fanden sker der? Let's start with the Hvad foregår der? It is the heart of the city's. Prøv lige, hvem er det der snakker til mig? Would be great if people could take the bus home after a long night out. Ja. Prøv at høre, jeg er lige midt i noget her. Hvorfor var det at den lige pludselig poppede op med jeg ved ikke hvad der skete der. Det var som om at jeg var færdig med ruten, men så alligevel ikke. Nu står der, jeg har fået en ny quest. Jeg skal simpelthen create a route. Open the map menu. Create a route to connect the districts St. Anthony and West Oakwood. Using the jetty drive. Åh, gud. Hvad er det for noget? Når vi create route, ja. Og hvad skal jeg så? Så skal jeg tage jetty drive, ja. Og så kan jeg connect den med St. Anthony og West Oakwood. Boom. Og så skal den derhen. Apply changes. Yeah. Trish is absolutely right. Okay. Let's drive our new route at night and enjoy the pulsing heart of the Angel Shore nightlife. Så nu skal jeg køre den her rute om natten eller hvad? Så det er rute 3. Ja. Yeah. Jamen, den selekter vi så. Drive now. Og vi tager vores eneste køretøj, som er den her. Accept. Og så skal vi køre om natten nu. Det her, det ligner overhovedet ikke natten. Time warp. Når jeg skal tage... Hvad fanden sker der? Er det mig, der kører bussen? Oh my god. Det er det overhovedet ikke. Hvem er det, der kører bussen? Nej, det er ham der. Så nu skal jeg ændre tiden, eller hvad? Ja, fordi vi skal køre om natten.
Så hvad stod der? Jeg skulle time warp til hvad? 10 p.m. 12 p.m. Okay. Så vi gør bare sådan her. 10 p.m. Apply. Hej. Nej, det her det jeg skal gøre det mere. Det skal være 20. Sådan her eller hvad? Jeg ved ikke rigtigt. Kan jeg 22 22 00? Er det rigtigt det der? Nu bliver der mørkt i hvert fald. Ja, tak. Let's find out if the people of West Oakwood like their new bus line. Nu skal jeg så lige ind i mappet igen, og så skal jeg select route, træeren, drive, bum, bum. Ah, you wanna come along or drive yourself? Jeg overtager bussen for nu, ja. Og så skal jeg køre rute 3 her om natten. Ja. Nice. Is my ticket still valid? Om din billet stadigvæk er gyldig, det ved jeg da ikke. Du må jeg læse på den, idiot. Ah, that's my stop. Ja. Det er i orden. Hvorfor er hun sådan en snakke? Prøv at høre, du skal nok få lov til at komme af med. Jeg skal jo lige hen til... Ej, okay, byen er faktisk mega flot her om aftenen. Hvor er stoppestedet henne? Det er her. Vi niler. Boom. A passenger needs to get off. Ja, tak. Og vi lukker døren igen. Boom. Og så skal vi køre tilbage til Jetty Drive. Hvad så end der? Drive back to Jetty Drive. Nå, vi har en GPS nu. Okay, bilen er virkelig flot her om, om aftenen. Next up, Jenny Drive. Det har de rent faktisk altså lydfiler i spillet til. Alle stoppestederne, eller hvad? Hov, jeg kørte over et eller andet der, tror jeg. Det sker jo. Okay. Det er da hygge nok, det her. Der, jeg tror, der er mange ting at holde styr på. Vi starter allerede sådan lidt som sådan et imperium, at vi bare kan have ansatte, altså NPC'er, til bare at tons rundt og gøre det for os, hvis vi vil. Men det er da langt sjovere selv at køre... Sorry. Nå, nu er der grønt, så må du altså lige også køre nu. Jamen helt seriøst. Og der så er grønt, så må du jo så også lægge fra land. Altså nu har jeg ligesom betalt regningen for at fyre ind i dig. Så er jeg jo ikke tid til at blive holdende. Jeg kan ikke helt finde ud af... Jo, blinklyset det slukker selv efter man er drejet. Okay, det skal jeg lige vende mig til. Oh, you skipped the stop! Hey boss, Steve speaking. The driver on the other route called in that they're not feeling well. Can you take over for them? Okay, så der er en anden rute nu, hvor buschaufføren er blevet syg. Så hvad skal jeg nu? Jeg skal af bussen nu. Og så skal jeg kigge på tidstabellen ved busstoppestedet. Så sker jeg... Hvad fanden sker der her? Jeg har ingen idé om, hvad jeg skal. Og jeg skal holde C inden for at forlade den her rute. Så får jeg en anden til at overtage den her rute. Bum. Ja, så skal jeg interagere med det her. Og så skal jeg vente på den næste bus, der kommer. Tror jeg. Så skulle den her bus gerne køre. Ja. Og så venter jeg på den næste bus, der kommer om 2 minutter. Bum. Er det den her, der er? Og den skal jeg så overtage. Fra... Okay. Og så skal jeg køre rute 1 nu. Spændende. Så det var så, fordi han havde det dårligt, ham der. Ej, der er et eller andet, der hører høj musik hernede. Åh... Vil du dæmpe dig, PK, man? Fuck. Sådan skal de have det herude i byen. Hvis man er soft med dem... Man overlever. Ikke endda.
hvis man er soft. Man bliver nødt til at fortælle dem, hvordan altså, det skal være på en hård måde, så de forstår det. Ellers så, om man overlever, hvor ikke en dag herude. Ikke en dag, ladies and gentlemen. Hov, der var et stop her, eller hvad? Eller var der? Nej, nej. Så drejer vi her. Hov. Jeg fik faktisk ros for at bruge blinklyset, selvom jeg kom til at køre det forkerte spor. Og kneeling. Open the door. Ingen bonusstjerner. Jeg tror, jeg kommer til at holde lidt dårligt, eller hvad? Nej. Fik bare ingen bonusstjerner, åbenbart. Alright. Videre. Jeg er faktisk lidt forsinket. Kan det passe? Blinker her. You hit the curbstone. Who cares? Neil, åben. Masser af grønne stjerner. Jeg kan lide det. Hun ligner bare en, der skal have en billet hende der. Does this bus drive to Clinton Ave? Det kan jeg faktisk ikke huske, om den lige gør. Altså, Lake Ansa bus. Kører den rundt her, eller hvad? South of Regatta. Jeg kan faktisk ikke huske, hvilken rute der. Right, det gør den, ja. Det siger vi. Og det var korrekt svaret. Der var jeg heldig. Det siger vi i hvert fald, den gør. Det var fordi ruterne, de går ind over hinanden, så jeg er lidt i tvivl om. Lad os lige give tegn med horn og lygter. Så han lige skal flytte sig ham, der er den gamle mand. Next stop. Så har vi en, der skal næste gang. We got a mofo! Who's going to get off the bus? I say, okay, fine. You can get off the bus when I say so. Så er vi faktisk færdige med den her. Så fik vi lige taget over fra ham der havde dum mouse. Han havde åbenbart fået noget dårligt at spise eller et eller andet. Og bum. Nila åbner. Vi ses, mennesker. Ja, det er rutens sidste stop. Så jeg må gerne lige... Der er så ikke nogen. Hey boss. Jo, det er der. Steve again. The driver just called again. Told me to say thank you for helping out. They're home safe and will be back to work in no time. Så han har allerede fået det godt igen. Ham der driveren, jeg tog over for. Så han har pirket. Decided to support us with a new bus. Let's assign it to one of our existing routes. Jeg har fået Chinatown rep. Nice. Så byen har simpelthen givet os en ny bus til rådighed, fordi de elsker os, tror jeg. Jeg ved ikke helt, hvordan jeg vælger. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg vælger. Hvis jeg bare tager rute 2, for eksempel. Ja, så kan jeg drive now. Jeg vil have fået den der. Citaro G. Åh, den er en kæmpe bus. Har vi fået den? 117 stående pladser, 40 sæder. Den har vi bare lige fået, eller hvad? Okay, psykopatisk nok. Hvordan gør jeg det? Assign your Citaro G to your route network. To increase your revenue. Spændende. Det ved jeg faktisk ikke, hvordan jeg gør. Det ved jeg faktisk ikke, hvordan jeg gør. Rute 3 måske. Hvad er det her for noget? Man sidder spændt. Citaro K. Nå, det var måske ruten, som jeg nu har pillet bussen af, eller hvad? Det var. Bum. Så nu har jeg assignet den der til at køre den der rute der. Yes! Okay, dope. Så min nye dyre bus, det er så ikke den, jeg selv får lov til at køre i. Jeg får lov til at køre i den her shitbus her. Og så har jeg sat den dyre nye, det er så... Ja, okay. Nå. Men det er sgu da meget hyggeligt. Return to main menu. Ja tak, Bus Simulator 21. Faktisk hygge nok, lowkey hygge nok. Jeg ved ikke hvad I tænker, jeg synes det har været meget hyggeligt. Næsten level 3. School Bus Extension, Map Extension og Tram Extension. Season Pass. Okay, sygt god patis nok. Nice. Alright ladies and gentlemen, tak fordi I set den her video. Skud ud, jeg håber I vil like den. Smid en kommentar hvad I synes om det. Og så ses vi i den næste.